Du har lige været over at få autograf fra Markus Albæk, en tidligere storspiller her i klubben. Hvorfor det? Det var helt sikkert, fordi han er en af de store herinde. Og så havde jeg en sjov oplevelse ude på Brøndby Stadion i 2007. Min datter, hun fik bukserne, som han smed ud efter kampen, da FCK slog Brøndby 1-0, og Markus Albæk scorede. Så det synes jeg simpelthen, jeg skulle ind og have en autograf på hende, og så skal jeg ramme ind til min datter. Så det bliver lidt overraskende for hende. Hvad husker du ham især for? Jamen, gode mål og en indsats simpelthen. Altså meget løbevillig og god til at rende de rigtige steder hen. Og ligesom en rigtig angriber skal gøre. Du har lige fået Markus Albæks autograf. Hvordan var det? Det var fedt. Må vi se den? Kan du huske, at han spillede her overhovedet? Du er ikke så gammel, kan jeg gætte. Nej, men det var godt. Han lavede mange mål. Det kan være, at man kan huske det lidt bedre. Hvad siger du til, at Albæk er blevet optaget i Legends Club? Jeg synes, det er fuldt fortjent. I min verden er han den største legende, der har været. Også større end Zuma, som mange ville mene var den største. Men det synes jeg. Hvorfor du det? Fordi han er også sympatisk og scorede mange mål og var meget loyal, synes jeg. Og komme på stadion også i parken her efterfølgende. Hvad husker du ham især for? Jeg husker ham især for, når han scorede hans jubelscene. Han skulle kysse på sin hånd der, hvor ringen sad. Og hans søn. Men mest hans jubelscene, når han scorede. Og han lavede mange vigtige mål. Jeg husker især mod Manchester United.
klar, Per. Hvordan føles det? Nej, det var en fantastisk følelse. Og jeg har jo været til Berg nogle gange, men suttet på läktaren selvfølgelig. Og nu fik man komme på benen og fik en masse applåder også. Det var en dejlig følelse. Man er lidt moved, kan man sige, av stunden. Hvordan var det at være inde på banen igen? Nej, det var dejligt. Og dejligt at få ta med sine børn på det her. Og de får stå og ge publikum et smil også. Så at, nej, det var meget dejligt. Og hvad siger du så modtagelsen? Nej, det var fantastisk. Jeg er næsten med mine knæen lidt så her. Det var en fantastisk følelse. Det var som jeg sagde, det er dejligt at have sin familie med. Min kone sitter på läktaren. Og det kommer jeg at minnas lang tid. Og nu er det derby her, der venter mod Brøndby. Hvad er dit bedste derbyminde? Ja, men jeg var heldig, at jeg har mange gode derbyminder, når vi vandt. Og selvfølgelig den gangen, som vi vinner guld i Brøndby Stadion. Hvis man nu ikke kan vinde på sin hjemmebane, så det næst bedste det var nog at vinde på Brøndby Stadion. Så det var nog det bedste minnet. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.